Nå, Niels, du sidder stadigvæk ude på kontoret. Klokken er 7. Skal du ikke snart hjem? Jo, det var ikke alt for længe. Jeg har lige været nede og klædt om, så der var lige lidt ekstra. Vi skal have lidt præsentation for spillerne i morgen med oplæg til Sønderjyske-kampen. Så der var lige... ja, ugen har været lidt kortere, fordi det var mandagskamp op i Aarhus, ikke? Så vi har lige haft lidt ekstra at få styr på. Ja, hvis vi lige starter med det, som sådan slægter lidt tilbage til den AGF-kamp der, så tænker jeg, at du er glad og tilfreds over, at du har Morten Frandrup til rådighed på søndag mod Sønderjyske. Ja, det har du ret i. Det er jeg meget tilfreds med. Altså, vi synes jo, som vi så udvisningen deroppe, at det var en meget hård dom. Det er jo tydeligt, at Morten rammer bolden, og vi synes ikke, han kommer ind med nogen stor fart. Så vi havde en begrundet tro på, at vi kunne få den annulleret, ikke? Og det fik vi heldigvis. Og man kan sige, lidt i lyset af de andre altså skader, vi har og så videre, så er det ret rart, at han er til rådighed i hvert fald. Ja, måske kan du lige give os en opdatering på truppen, som det ser ud lige nu. Der er i hvert fald nogle spørgsmålstegn, særligt omkring Peter Bjur. Mensa, er han ved at være tilbage? Ja, ja men altså status er, at jeg forventer og håber, at både Peter Bjur og Kevin Mensa er klar til at kunne deltage i truppen. Men det er ikke sådan, jeg sidder her og siger, at jeg er 100% overbevist. Men det er det, vi tror på lige nu. Men de skal testes her i morgen, ikke? Og igen senest på lørdag. Og så må vi se, hvordan det går. Men det er de to spillere ud af den skadede flok, vi har. Vi håber på, der når bliver klar. Jeg så lige en, der skrev på Twitter, at Andreas Brugs er syg. Er det rigtigt? Det er ikke korrekt. Nej. Altså ikke så vidt jeg ved i hvert fald. Han har været til træning i dag og trænet fint med, og der var ingen. Så skal det være noget, der er sket sådan inden for de sidste 8 timer, 6 timer. Ja, okay. Men altså, hvordan forbereder man sig så til sådan en kamp mod Sønderjyske, når de tre, der har primært spillet venstre vingbak i den her sæson, de en er 100% ukampdygtig, og de to andre er måske. Ja, men altså, man forbereder sig på den måde, at man tænker scenarierne igennem i forhold til, hvem der kan være klar, og hvem der ikke kan være klar, og så har vi jo nogle løsninger, uanset hvad. Vi skal nok finde et par spillere, der kan spille de der bakpositioner. Men det er klart, at det, altså, der bliver ikke så meget taktisk træning i det. Det når vi ikke rigtigt, fordi beslutningen bliver formentlig taget lige til allersidst, når vi har helt klarhed over, hvem der er klar og ikke klar. Så selvfølgelig er det lidt generende i forberedelsen, men det er jo ikke noget, vi ikke har prøvet før. Altså det prøver vi jo indimellem som træner, at vi ikke ved før i sidste øjeblik, hvem vi egentlig har til rådighed. Og det får vi også løst. Altså det bliver ikke et problem for os at løse. Og det er heller ikke noget, som gør, at du og I overvejer at gå tilbage til en firebackkæde, for eksempel, når vi har så mange mangler på dem? Jo, altså hvis det viser sig, at de alle sammen må melde forfald, så kunne det godt være en overvejelse. Men altså uanset om vi spiller med en trebackkæde eller en firebackkæde, så skal vi skal jo finde to, der kan spille de der backpositioner. Vi kan jo ikke spille uden backs. Ja, det kan vi godt, men det vil i hvert fald være uset. Det er ikke noget, der man gør så ofte jo. Så, og man kan sige, at det med at spille med en trebackkæde er jo nogle gange, så har vi lidt flere valgmuligheder på wingbacksene, fordi det ikke skal være sådan backs i traditionel forstand, så kan vi også vælge nogle lidt andre typer. Altså op i Aarhus valgte vi jo Simon Hedlund til at spille venstre vingbak i det meste af anden halvleg efter, at Morten var blevet udskiftet eller vist ud, og det klarede han jo egentlig okay. Så det, at det er en vingbak frem for normalt, bare giver os faktisk lidt bredere palette af spillere at vælge imellem. Men det er klart, at det, der kan løse det ved at spille med en firebakkæde, er jo, at vi mere naturligt kan skubbe Tony ud og spille venstre bak, og så har vi jo stopper nok til at dække de to andre positioner. Ja, og nu er det jo så Sønderjyske. Det er jo en rigtig topkamp, det her. Men forventer du et kampbillede, som kommer til at ligne det, vi så over i Haderslev, eller hvad forventer du egentlig af Sønderjyske? Jamen altså, det er jo svært at sige. Altså, det er rigtigt, det er jo nummer 2 mod nummer 3 i rækken. Så det er jo en topkamp. Det er i hvert fald to hold, der har fået mange point i forhold til de andre hold i rækken. Altså hvis man kigger på Sønderjyskes kampe, så er det faktisk det hold i ligaen, der har haft bolden mindst.
Og det er jo egentlig lidt paradoxalt, kan man sige, at de så alligevel kan ligge nummer to, hvis de stort set ikke har bolden. Ej, det passer ikke, men hvis de er det hold i rækken, der har bolden mindst, og det er de faktisk. Så jeg forventer ikke et sønderjyske hold, der kommer herover på Brøndby Stadion, og så vil prøve at være spilstyrende på nogen måde. Altså jeg forventer et billede, hvor vi formentlig vil få bolden relativt meget, og hvor sønderjyske vil leve på det, som er deres helt store styrke, nemlig deres omstillingsspil, og så er de jo dygtige til at forsvare sig også. Så det her med, at man absolut skal have bolden for at vinde fodboldkampe, det modbeviser sønderjyske i hvert fald i den grad. Ja, altså den kamp, vi spillede der nede for et stykke tid siden efterhånden, der husker jeg det som, de gav rigtig meget plads til vores vingbakker til at slå nogle indlæg. Og det fik vi ikke nok ud af. Altså hvordan skal I, hvis man forestiller sig, at de vil gøre nogenlunde det samme den her gang, hvordan skal I så løse det bedre den her gang? Ja, men der er flere ting i det, altså. Men for det første, så tror jeg, at vi skal indstille os på, at vi har jo i mange af vores kampe spillet sådan relativt direkte og med mange dybe bolde, og det tror jeg ikke nødvendigvis, vi får mulighed for at gøre sådan mod sønderjyske hele tiden i hvert fald. Vi vil selvfølgelig gøre det, når muligheden er der, men jeg tror, vi skal indstille os på, at vi skal massere bolden lidt mere og køre lidt længere angreb og prøve at få flyttet lidt rundt på dem. Og så i forhold til indlægsspillet, så skal vi have nogle flere til at søge ind i feltet, og hvis altså simpelthen er flere ind i boksen, og så arbejde lidt med vores præcision i indlæggene, og lidt omkring vores timing i vores indløb. Så jeg tror bestemt, vi har nogle muligheder der. Altså sønderjyske centrerer meget i deres forsvarsspil, og derfor så efterlader de, selvom de spiller med fem del plads på siderne, og det skal vi selvfølgelig kunne udnytte, men vi skal også kunne udfordre mere direkte fra vores vingbaks. Ja. Men hvem er det, der skal tage de her løb i feltet, ud over Jobbe, som jo har scoret mange mål i den her, vi mangler Pavlovic, så er det jo et andet udtryk, vi har op offensivt. Ja, det er det. Ja, men altså, det er jo de to angriber, der skal være der, og så er det vores otter, som skal komme ind, og modsatte vingbak, det er jo de fem spillere, som skal gøre det. Og hvis, jeg vil sige, hvis vi får alle fem spillere med ind i feltet, så er det ret godt. Men vi vil i hvert fald gerne have en 3-4 af dem i feltet. Det er de spillere, der skal gøre det. Og er der ellers noget, sådan, man skal ind og spille mod Sønderjysk, andet end at man skal være opmærksom på ham, der hedder Haji Wright, og Alexander Bae, som jo så ikke er med? Ja. Ja, men altså Sønderjyske har jo et gennemrutineret hold, og det er jo et af de mest rutinerede hold i Superligaen, med en masse Superliga-kampe på banen, eller rutinerede folk i hvert fald, der har spillet rigtig meget på højt niveau igennem mange år. Altså, det skal man ikke undervurdere. Så det er nogle kloge, rutinerede spillere. Og det er jo, altså jeg tror vi skal have noget tålmodighed. Altså det tror jeg vi skal, og så skal vi passe på deres to angriber, som jeg synes er deres store trumfkort, altså AK og Haji Wright der. De er dygtige, det er de bestemt. De skal ikke bruge mange chancer for at score. Og det bliver vel relativt meget i omstillingerne, vi skal have et ekstra øje på. Nu har du jo desværre ikke glæden af at kunne sætte ham i aktion på søndag, Blas Riveros, men jeg vil gerne lige høre dig til, fordi hvordan går det med ham sådan i dagligdagen? Kan han holde humøret oppe? Hvad gør I for at hjælpe ham? Altså nu er der lige en fangruppe mere, som har afleveret nogle meget, meget flotte gaver til ham. Altså hvad tænker du om alt det, der sker? Jamen, det er jo meget, meget fornemt, som vores fans, de har taget imod ham og prøver at opmuntre ham og samler ind til ham til både det ene og det andet. Det er jo ekstremt prisværdigt, vil jeg sige, og det er han super, super glad for. Altså, han holder faktisk humøret okay oppe. Jeg synes også, de andre spillere er gode til at få snakket med ham. Han har et ret travlt program i øjeblikket, fordi han kører en masse særlige træningsprogrammer, både her i klubben, men også forskellige steder ude i Danmark, hvor vi har koblet ham på nogle forskellige ting, lidt alternative måder at træne på, men stadigvæk måder, vi tror på, der kan hjælpe ham. Så han er travlt optaget. Han er travlt optaget af at lære engelsk også, så han har egentlig en relativt travl hverdag. Jeg synes egentlig, humøret er fint. Det er klart, at vi ser jo alle sammen frem til den her operation, som vil finde sted i formentlig i starten af januar, ikke? Og det gør han selvfølgelig også selv, så vi ligesom kan få det sat flueben ved den, og så kom videre derfra. Glimrende, Niels. Tak, fordi du ville være med til lidt optakt og lidt status på lazarettet.
Ja, selv tak. Og ja, det tror jeg, jeg fik glemt at sige indledningsvis, men grund til, at vi sidder her og ikke taler sammen, som vi plejer ude i klubben, det er fordi, at alle de her restriktioner, som jo også gælder Brøndby Kommune, gør, at der også bliver taget lidt ekstra forholdsregler derude. Men så er det jo godt, at du er længe på arbejde og har tid til lige at sætte telefonen op. Ja, men det var så lidt. Det var så lidt.